Okay guys, I think Phil is about to grab the Toda. Lad os se, om Hoffmann hugger den nu. Han er gået til den rigtige side begge gange indtil nu. Ah, de spiller den kort til. De har stort overskud her i aften. Brøndby, det er smart lavet det der. Og så altså Morten Duncan, der får lov til at hende ud, finde det.
Van Hoffmann har selvfølgelig... han gik så til den rigtige side. Ja. Van Hoffmann, manden. Ja, nærmest. En ydmygelse af Vejle spiller det her. Nej, det må man sige. Det er så på negativt film. Jeg synes, det er fin underholdning. Altså, det er selvfølgelig, fordi de har det også.